I klar til at skabe kaos, drenge? Min kvantumdestabilisator. Jeg har ventet længe på at kunne bruge den. Vi får kun én chance for at ramme plet. Rolig. Nu er jeg levende! Åh nej! Jamen dog. Og her troede jeg ikke, dagen kunne blive bedre. Granukkel fort! Det var tag mine dagbøger. Hør her, der findes en anden måde at besejre Bill på. Det... nej, det var løb nedenunder! God gamle seksfinger. Jeg har ventet en... evighed. På en snak ansigt til ansigt. Alle sammen, det her Ragnarok ville ikke være muligt uden vores gode ven her. I har mit seksfingret hånd. Det var det her geni, der byggede portalen i sin tid. Du skal ikke se så sur ud, lille Ford. Du kan stadig nå at skifte side. Med dine ekstra fingre passer du godt ind blandt mine vandskabninger. Jeg vil aldrig slutte mig til dig. Jeg kender din svaghed, Bill. Ja, så, men jeg kender en gåde. Hvorfor gjorde den gamle mand sådan her? Sådan her? Fordi jeg havde brug for en ny kløpind. Nu er det nok! Giv mig så min onkel, for ellers! Se, det her er... interessant. Min gamle dukke vil vist optræde for os. Tror du kan standse mig? Kom an, lille dipper. Vis mig, hvad du kan. Jeg... Kom nu, stå. Find på noget genialt, der kan gøre det af med mig lige nu. Hvad kan du, lille dipper? Alle venter på dig. Kom nu. Bill! Nemlig. Man skal ikke lege heltstå. Det her er, hvad der sker med helte i min verden. Nej! Dagbøgerne! Nu er du ikke så farlig længere, er du vel? Er der nogen, der kan minde mig om, hvorfor vi er her? For at lave gak i den! Nemlig! VIP-party i frygtomiden og 8 baller tænder. I har fortjent en belønning. Spis stumpen. Hvad? Lakaj galninge, vi smutter! Yeah, deep paper. Ja, så går det afsted! Oh yeah, deep paper.